Gennem årene har jeg farvesat utrolig mange forskellige objekter og rum og ting og tekstiler. Med erfaringen er kommet en rutine, som indeholder forskellige aspekter. Analysen og forestillingsevnen, men i sidste ende også det her meget abstrakte element, som jeg kalder at drømme farven. Hvis vi henter et over 2.000 år gammelt citat fra den kinesiske filosof Lao Tzu, han sagde, at det vigtigste ved krukken, det var det, der ikke var. Det var hulrummet indeni. Når man skaber noget, så skal man ikke kun lede efter det, der er. Man skal også lede efter det, der ikke er, eller det, det efterlader. Så når jeg drømmer en farve, så er det fordi, jeg for det første har tænkt og analyseret. For det andet har konkretiseret, hvilken virkning jeg gerne vil opnå. Men det sidste, jeg gør, det er, at jeg sætter mig med lukkede øjne. Og så leder jeg efter drømmen. Så leder jeg efter det, der møder mig. I udstillingstitlen Think, Dream, Imagine. Der er dream nærmest det, man ikke kan forklare, men hvor man må vente, og man må slippe tankerne og slippe forventningerne. Endda slippe utålmodigheden og tiden og vente på, at der er noget, der kommer.